Det er på lave det hele sammen. Ja, det er jo pisse ærgerligt, vi får den regn. Ja. Jo, og det var jo ikke altid lige. Nu kan jeg se, nu har Hans begyndt at have, men jeg ved ikke, at det var også der. Det var alt det, der var i gang. Er der nyt på den der? Det er der, ja. Så er der nede med godt. Så skal vi passe på, hvad vi sidder af. Der er jo alt for mange aftager. Ja. Så er vi afsløret. Ja, vi har bevis på det. Kom med det. Ja. Vi er oppe og den side, der får kloden. Ja, du er nødt til ud. Det er du god til. Vi fortsætter bare. Jo, vi kan godt fjerne det grå skæg, hvis det er. Og det er Laura, der kommer der. Der er blandt andet. Det var jo lidt værst, at han kører rundt med bøtter også. Ja, men det er også det, jeg siger, der skal nok. Det var jo jomfrurejsen, det er. Og så havde det jo heller ikke gjort nogen, der havde været bare mere i ryggen. Så har du den der ude, den der over, det er ikke den samme udside. Det brugte ikke så meget af diesel, den derovre. Nej, det er mere med tænke. Ja. Hvis vi kører samme vej tilbage, så er det jo det. Ja, det er det selvfølgelig. Det håber jeg jo heller ikke. Grise-traktoren, ja. Hvor er grise-traktoren? Ja. Kør ud på græsstanderne, og det må jo pludselig det senere. Og for at slippe en vej, men han kan lige fjerne af dækken, og så kan man fjerne. Ja, han kan jo meget af dem, så. Nu har jeg kørt meget grundskylden ude før, da jeg holdt på med skiftet.
Filme ud over naturen, du skal jo ikke filme også hele tiden. Du kan ikke være med på det. Og det er jo lidt område. Jeg ved, hvordan det er røster, og så der står en bumsestation over også. Det er rart at komme ud og se på afgrøden, så er det godt. Og hvor er den halvøl her?